Kim, du sagde inden sæsonen, at vi skulle have 1 point ude, 3 point hjemme. Mm. Det vil så give 32 på nuværende tidspunkt. Vi står med 35 point. Er du en tilfreds træner? Ja, selvfølgelig er det. Vi har levet op til vores målsætning. Først og fremmest skulle vi lave en langt bedre hjemmebane, end vi har gjort. Og det har vi jo formået. Vi har spillet uafgjort med Esbjerg, og så har vi gjort råb og stop. Og gået nogle ærger ved os over, at vi ikke slog Esbjerg hjemme. Jo. Så det har været super godt. God slutning her i dag også. Hvis du skal fremhæve noget her i efteråret, som har været rigtig godt, hvad kan du få fremhæve? Jeg synes, vi kan fremhæve vores hjemmebane, som har været det bedste, kan man sige, hvor vi har levet op til det, vi skulle. Så synes jeg, vi langt hen ad vejen har været gode i mange af kampene, og vi har formået at få 25 forskellige spillere i spil i de her kampe, hvilket har gjort, at vi har stort set alle mand, der har været i kamp. Det gør, at vi har en stor og bred trup, og vi går ind til et forår nu, hvor vi virkelig kan blæse det ud af forhåbentlig. Ja, nu er der en lang vinterpause. Hvad skal den bruges på? Den skal bruges de næste 3 uger, træner vi videre og for at holde os lidt i form stadigvæk. Og så får spillerne 4 ugers ferie, og så har vi jo 2 måneders opstart, hvor vi skal lægge på vores spillemæssige ting. Vi skal blive endnu skarpere på bolden, og vi skal blive endnu bedre i vores defensive del. Og så kan vi forhåbentlig se et 93-hold, der kommer blæsende ud. Så er alt i alt mere end godkendt efterår for vores side? Ja, klart. Helt sikkert. Tak for det. Mikkel, hvis du som anfører skal evaluere på efteråret her, I vil godt tilfredse? Ja, vi er godt tilfredse. Det er sindssygt dejligt at slutte af med en sejr, så jeg synes, vi har spillet noget rigtig god fodbold, og vi får hævet en masse sejre hjem, som giver selvtillid, og det kan man også se på spillet. Og i forhold til Østerbro Stadion, som er hævet til gennemsnit på næsten 1000 per kamp, hvordan har det været at opleve det? Det er en fornøjelse. Jo flere, jo bedre. Så det er dejligt at se, at til hver kamp, så er der større og større fremskridt, og vi er sindssygt taknemmelige helt holdet for det, og det er derfor, vi ekstra gerne har, eller vi har fået et sindssygt godt fort, og det har I været med til, så det er vi meget taknemmelige for. Så der er vinterpause, hvad skal den bruges på her? Jo, den skal bruges på at holde sig i gang og blive bedre, så har vi en tur til Tyrkiet, som også kan give en hel masse, når vi starter op igen. Den er lang, og der er en masse tid, men så kan vi bruge det fornuftigt på at blive endnu bedre. Tak for det, Mikkel.